Hej alle sammen. Jeg har sådan lidt aftalt med nogen, at når jeg fik 20 subs, så ville jeg skyde sig i benet med en softgun. Og nu for ikke at snyde jer, så vil jeg vise jer, at jeg har softgun-kuglen i. Og glad. Det har det godt til at være rigtig ondt, fordi det er første gang, jeg nogensinde har skudt en softgun. Så jeg har aldrig nogensinde prøvet det før. Men jeg kommer nok til at græde og lade skrige. Oh my god, det her det kommer vi faktisk til at filme om. Jeg ved ikke, hvad jeg tør. Jeg skal... Oh my god. Og jeg ved godt, det her det lyder sygt dårligt i hovedet. Men sådan noget her er jeg ikke vant til. Jeg er bare vant til at plukke andre folk med den, og ikke selv blive plukket. Men i dag er en lidt speciel episode, fordi jeg har fået 20 subs. Okay. Ikke noget med pyro, Martin. Det er bare et lille bitte skud. Det kan faktisk ikke ondt mere. Nå, godt mærke til Martin Jensen. Nå, jeg kan se, jeg har brugt kuglen. Nå, det var så for den her video. Husk at smide et like, og husk at subscribe, hvis I har lyst til det. Vi ses i næste. Hej hej.